Velkommen til modul 1, der handler om undervisning og læring. Du er nu startet på et forløb i diplomuddannelse i erhvervspædagogik på ZBC. Det er et integreret forløb. Det har vi lavet, fordi vi tror på, at det giver størst mulig effekt for dig og dine kollegaer. Vi tror simpelthen på, at ved at integrere det, du skal lære i din hverdag, og sikre, at der er en kobling mellem de cases, du arbejder med, den teori, du bliver præsenteret for, og over til det, du står med i virkeligheden, så får vi mere læring ud af det. Det kræver en del af os og vores organisation. Det kræver, at vi tænker i det, der sker før læringen, før selve undervisningen, og det, der sker efter selve undervisningen. Populært sagt, det vi kalder 40-20-40-modellen. Det betyder, at du forhåbentlig nu har haft en samtale med din leder om, hvorfor du skal på det her forløb. Hvad skal du ud af det? Hvordan kan du eventuelt koble det? Hvordan kan lederen understøtte dig i din læring? Og hvis ikke du har, så er det nu, du skal have den. Det betyder også, at din leder og dit team skal snakke med dig bagefter. Det vil sige, hvor I skal kigge på, hvordan kan du integrere det, du har lært i din hverdag, når du skal ud og undervise. Hvordan kan du gå ud og gøre noget anderledes? Det drejer sig om at ændre på det, vi gør, og gøre det på en bedre måde. På modul 1 kommer du til at arbejde med dialog om læring i organisationen. Du kommer til at kigge på, hvordan man kan tage ansvar for at udvikle pædagogik på erhvervsuddannelserne og håndtere læringsteorier i forhold til erhvervspædagogik. Og det er nogle af de emner, du skal tage fat i. Og der vil jeg gerne have, at du prøver at koble det tilbage til den erhvervspædagogik og den hverdag, vi har på ZBC, og du har i din afdeling. For det bliver så virkelighedsnært som overhovedet muligt. Når du er færdig med undervisningen, skal du til en casebaseret eksamen. Du kommer til at vælge en case. Jeg vil have, at du vælger en fra dit team. En fra din hverdag. En fra de undervisningssituationer, du går med i dag. Og det vil være en rigtig god idé, hvis du ovenikøbet kigger på vores strategi og siger, her har jeg en udfordring i strategien, og så vælger det som en case, og så arbejder med det. Det er en god idé at drøfte den case med din leder. Det er en god idé at drøfte med dine kollegaer og dit team, og se om I kan få noget læring ud af det, og sammen få løftet nogle ting. Til sidst er der kun tilbage at sige, jeg håber du får et rigtig godt modul 1, og jeg håber at du går åben ind i debatter og åben ind for at lære noget. Det er et gratis læringsrum. Her har du mulighed for at prøve ting af, uden det har nogen konsekvenser i forhold til dine elever. Og her kan vi lære noget. Det er samtidig mulighed for at udvikle nogle rigtig gode kollegaskaber med dine kollegaer, der er på kurset, så også god fornøjelse med det. Jeg glæder mig til at høre om effekten af det, og jeg glæder mig til ikke mindst at opleve det ude i hverdagen sammen med eleverne. God fornøjelse.